klart, at vi skal føde nogle hjælpetrænere, som er en stor mangelvare i NFH og håndboldklubben. Det betyder en del for skolen, at vi har en bred vifte af forskellige valgfag, og det betyder noget for vores skole, som er en skole, der rigtig gerne vil arbejde meget med den fysiske del. Vi har jo en vision om at være en klog krop i bevægelse. Og så betyder det meget for os at have et godt netværk, et godt samarbejde med foreningslivet i kommunen. Hvorfor har du valgt det her valgfag? Jamen, jeg har lang tid tænkt over måske at starte til håndbold, og så fandt jeg ud af, at der var håndboldvalgfag, og så tænkte jeg, det kunne være en god mulighed til måske at lære lidt mere om faget og tænke på, hvordan det foregår. Jeg har valgt det her valgfag, fordi at min lyster, hun spiller på 10 piger, og min far, han er træner der, så jeg kunne godt tænke mig at komme med der og være hjælpetræner. Hvad er det fede ved det? Det er, at du sådan, man kommer ud, og så kan du lære andre om at spille håndbold og vise dem det, du selv elsker og sådan. Altså, jeg synes, det er fedt, fordi at man sådan får lov til at give nogle andre noget, sådan at det, de gerne vil lave. Jamen, jeg synes altid, at det er fedt at have et sammenhold. Der, hvor man spiller for, så spiller man også bedre, og så kan man, så man også gode venner med dem, man spiller med, og kender dem personligt og sådan. Ja. Det at være børnetræner, det handler ikke kun om at skabe resultater og skabe gode spillere. Det handler først og fremmest om at skabe gode oplevelser. Kommer ikke ind og bliver cheftræner for et U10 eller et U12 hold, men de skal ind og hjælpe til som hjælpetræner, og så kan de blive født op med mere og mere erfaring. Skal man være god til håndbold for at blive børnehåndboldtræner? Det skal man overhovedet ikke. Altså, man er jo ældre end børn, så man har måske lidt højere motorikniveau, kan man sige. Men så handler det også, når man er børn, så handler det også om, at det skal være sjovt. Det handler ikke altid om, at det skal være så hyldens teknisk. Det skal være sjovt, og man skal være glad for at spille det. Hvad får du ud af at løbe rundt inde på banen og træne de her unge U8 og U10? Jamen, jeg får glæden af at se dem progressere, som ikke kun som håndboldspillere, men også som mennesker. De lærer sammenhold, og de lærer også selvfølgelig håndbolden, og man kan se, at de kommer fremad. Ja, jeg lærer sådan nogle nye ting, fordi at skal selv planlægge sin egen træning, så man ligesom ikke sådan får at vide, hvad man skal lave, men man skal selv planlægge det. Så. Ja, altså, jeg oplever virkelig, at folk er glade, og de godt kan lide at blive trænet på den måde, som vi nu har planlagt. Hvad vil du sådan anbefale i forhold til at få samarbejdet stablet på benene? Det at tage fat i den lokale håndboldklub i første omgang og tage fat i DHF, som har været meget, meget samarbejdsvillige i hele det her forløb også. Og som har en masse, masse godt materiale at arbejde ud fra, og som man selvfølgelig også skal arbejde ud fra, som er forholdsvis nemt at gå til, hvis man er en smule håndboldkyndig. Det kræver det selvfølgelig, som den lærer, der skal stå med det, skal have en eller anden håndboldkyndig kompetence til at kunne varetage opgaven. Og så er det bare at springe ud i det.